det er, at, at vi skal kigge lidt på de her casting material templates, hvordan vi får flere indstillingsdele ind på vores elementer af gangen, og endda på flere elementer af gangen. Og vi strejfede det lige lynhurtigt i sidste webinar, til slutningen derhen, hvor lige for at vise, hvordan det så ud. Og i dag der, har vi selvfølgelig tænkt os at lave nogle selv, og se lidt på, hvad mulighederne er for dem. Men det, som jeg egentlig har tænkt mig at gøre i det her webinar, det er at starte fra det, som vi lavede i sidste webinar. Og fordi jeg, som ikke var med sidste gang i januar, der lavede vi egentlig simpelt, at vi lavede bare en strider i 3D, et lille løft i 3D, en lille simpel wirebox og en vægsko. Så det, jeg tænker, det er, at vi laver nogle af de her custom material templates, der bruger lidt af hvert af det her. Typisk vil det være eventuelt strider og wirebox. Men når vi skal ind og lave sådan en custom material template her, så har vi en lille knap heroppe, hvor vi har templates. Den ene er til at sætte den på vægge, og den anden er til at lave den. Og går jeg ind i den her, så får jeg den samme dialogbox, som man får ved stort set alt andet i Impact, når man laver det. Laver vi nye vinduer, laver vi nye indstillingsdele osv. Så det er egentlig vel det, jeg vil lave en helt forbund af en custom material template. Og den her, den kalder vi for webinar. Og den kan vi kalde webinar 16 nummer 2. Den kunne hedde wirebox plus stritter, hvis det var det, den skulle være. Den kunne også hedde 0333, og beskrivelsen kunne være wirebox plus stritter. Det bestemmer man simpelthen helt selv. Vi giver den i beskrivelsen her CIM templates og webinar. Sådan der. Så får jeg sådan en dialogboks op her, hvor jeg så kan begynde at lægge min indstillingsdel ind lige så stille. Og det første, jeg vil gøre, det er at lægge en lille regel ind for mine strider. Og der tænker jeg, når jeg har den anden gennemregning, der passer fint til her, sådan en lille skørte top her, jamen så vil jeg faktisk gerne have nogle strider ind. Og de, jeg lavede sidste gang, der gav jeg dem ikke serienummer, jeg gav dem egentlig bare navnene. Så vi kan jo lige nu gå ned og finde stritter, 200 mm udragende. Så kan vi se, når jeg sætter den ind her, så får den sådan et standard indsætningspunkt. Og den her vil jeg egentlig gerne have, at den skal være i side B. Og man kan se, så står der A, B, C her. Og den ene er selvfølgelig forsiden og bagsiden, og toppen eller bunden, eller hvad kan man sige, eller siden i forhold til en kappen. Og så vil jeg gerne have den monteret, den stritter her, så den sidder lidt mere rigtigt. Og placerer den i X og Y i henhold til den her skør, som jeg nu har lavet. Men det er gjort her, jamen, så behøver jeg egentlig ikke at lave mere. Så har jeg sat en regel op for, at hver gang jeg får NCAP VD 20-2001, altså den skørt her, jamen, så skal den bruge stridderindstillingsdelen på den placering her, som jeg har valgt. Og det samme gør jeg egentlig, hvis jeg skal have min wirebox i. Så vil jeg også gå ind og sige, at jeg skal have min wirebox, som jeg også lavede. Den her, der kan vi se, at vi har forskellige views på den. View 2, der kan vi se, at den vender lidt forkert. Så tager jeg view 1 i stedet for. Det ser lidt mere rigtigt ud. Den her vil jeg også gerne have roteret 90 grader. Og så har jeg en recess her, som jeg ved, er 38 dyb. Det er selvfølgelig også forskelligt, alt efter hvad I bruger til at sætte den på elementerne med. Så den er 38 dyb, og den sidder inde i midten af det her element her. Igen kan jeg vælge at sætte den på den side, som jeg nu gerne vil have den på. Grunden til, at jeg sætter på A, B og C her, det er på grund af referencerne inde i tegningshovedet. Så vi får refereret til, at den sidder i den rigtige side. Men det vil sige, at hver eneste gang, jeg har de her sider, og så lidt her på, så får jeg wirebox i. Hver gang jeg har min skørelse, får jeg en stridder i. Og så tænker jeg egentlig lige at lægge ind også, at hver gang vi har et hjørne her, så vil jeg faktisk også gerne have en.
De fleste af jer, de kører nok hjørner med eventuelt med joints. En alternativ er at gøre det med de her også. Og det er selvfølgelig en smagssag, hvad man gerne vil køre med. Så vi siger, at det skal også være vores wirebox, det skal også være View 1. Den her skal være roteret 180 grader i stedet for. Og den skal sidde 100 i X og 38 i Y i stedet for omvendt. Så har vi placeringen her i os. Den her vil jeg gerne have, at placeringen bliver ved med at være den, vi kalder for A her. Så vi får den rigtige side. Nu har jeg lagt stridere i, wirebox i hjørner, wirebox i sider, og så tænker jeg bare lige for at afbryde det også, så sætter vi simpelthen i bottom. Når jeg siger bottom nu, så svarer det egentlig til, at jeg tager en endcap her. Men det, det betyder, det er bare, at i bunden af elementet bliver det her emne altid sat i, lige hvilken endcap jeg har. Så jeg siger, at jeg vil gerne have i bunden, og her vil jeg gerne have min den her HPW-væg-sko herinde. Det vi skal tænke på nu, det er, at jeg ser det fra siden af her. Så når jeg skal sætte den ud til kanten af væggen, når den skal sidde rigtigt, jamen så skal jeg lige huske at have den roteret på den rigtige måde, selvfølgelig igen. Så jeg vender den ligesom med siden til, da vi ser elementet fra siden af på den her skitse her. Og så får jeg lige roteret den op også. Så det passer, og så siger vi, at den skal sidde i yderkanten af elementet, og elementet er 200 mm her i det her tilfælde. Så vi kan sige, godt, jamen den her måde vil jeg have den på. Så nu har jeg faktisk lavet den her custom material template, og det jeg så kan beslutte mig for, det er, hvor vil jeg have de indstillingsdele, der sidder i toppen. Jamen, det er de stridere, jeg har i det her tilfælde, så der siger vi, at jeg vil gerne have her 400 mm eventuelt, og 200, minimum 200 fra siden af. Det vil sige, at når jeg sætter stridere ind, så får jeg minimum 200 fra siden, og med en centerafstand på 400, hvor der kommer til at være en enkelt tilpasning her. I bunden her, der er det nok lige i overkanten, at jeg tager vægtsko med en tændafstand her, så jeg kan også vælge at gøre det, at jeg tager og placerer dem efter en del af længden, for eksempel i stedet for, eller at jeg placerer en A og en B'er på nogle vilkårlige steder, så jeg tager den her som en del af længden. Og vi får placeret længden divideret med, det vil sige, at vi får sat dem i de her fjerdedelspunkter her. Ved det her tilfælde. I venstre og højre tænker jeg, at vi vil gerne have de her wirebokse her per 600. Eventuelt 200 for top og 200 for bund. Det kunne også være 300 for bund, 200 for top, 100 for top, 300 for bund. Selvfølgelig alt efter, hvad der lige passer en bedst. Men nu bare lige det eksempel, så tager vi den her A og B er 300, og centerafstanden er 600. Det er både på venstre og på højre. På bund har vi L divideret med 4, det vil sige i fjerdedelspunkterne vil vi have et par stykker. Og i toppen har vi stridere per 400. Den er egentlig klar til at bruge nu, den her. Og det kan man sige, det er jo ligesom det kedelige af det, fordi jeg kunne godt have testet den igennem, som jeg lavede den. Men nu tænker jeg, lad os prøve at lave det hele først, og se om det ikke bare kører derudad. Så det vi gør, det er, at den her er ligesom gjort klar til vægge, så vi tegner nogle vægge. Nu tegner den bare ud i 3D. Det er selvfølgelig stadigvæk plan, jeg sidder inde i. Og her kan jeg jo vælge at gøre det på mange måder at tegne vægge. Jeg laver lige et lille stykke her. Og så synes jeg faktisk, at vi skal tage den her væg her og sætte den lidt ud, fordi så prøver vi lige at lave en lille sjov detalje her senere. Men hvis jeg nu tager de her store væg her, som ikke har nogen endcaps på sig, og kører min lille template,
så vil jeg kunne se her, at det kun er dem i bunden, der kommer med. Som vi kan se, at det kun er vægtskruerne her. Og jeg kan jo lige prøve at tage og sige, at vi skal gerne se den her i en solid. Her kan vi se det i fuld 3D. I de her tilfælde kommer der eksempelvis også fire løb, men det er jo fordi, det er et tungt element. Men der kan vi se, at der har vi vægtskruerne, der vender ud mod kanten der, som jeg havde sat dem til. Men de andre kommer ikke på, hverken min strider eller min wirebokse, fordi jeg har ikke sat de endcaps på væg. Undskyld. På væggene. Så det jeg gør, det er, at nu vil jeg egentlig dele min væg op. Så hvis jeg tager den her sphere eksempel 16 mm, deler den op et par gange nedad, og siger, at jamen, den skal gerne have den her satellitsamling her. Gør det samme med de to andre, det kunne have været den ene vej, jeg kunne have kopieret den selvfølgelig. Og nu vælger jeg bare et tilfældigt stykke på elementerne. Det er ikke så meget det, den her øvelse den ligger i. Det er lidt mere det her, hvordan vi bruger vores endcap. Så man kan se, så sidder de her vægskruer her stadigvæk i væggen af de steder, de var. Og nu har de så til de væg, de sad i før. Det behøver vi slet ikke at tænke på det her, fordi det skulle gerne fjernes, så når vi kører templaten ind igen med de rigtige endcaps. Så vi deler lige den sidste op også. Der er nogle små stykker af cirka 3 meter her. Sådan. Og også med den her. Så normalt, som jeg sagde, de fleste af jer, når I kører de her hjørnesamlinger her, så bruger I joints med indstødningsdele i. Et alternativ, det er at køre en joint uden indstødningsdel, og så bruge den her template her til at bestemme, hvilken indstødningsdel og hvordan skal den baseres. Så som standard, så har jeg sådan en hjørne en her med wirebox i. Men det vil jeg ikke bruge nu. Jeg har egentlig bare lavet en, hvor jeg har fjernet wireboxen i stedet for nu. Så jeg kun får geometrien. Og nu ser vi lige, hvordan den ender den. Jeg vil gerne have til den sådan her. Sådan. Det vil sige, at nu har jeg egentlig lagt de her sider her på. Og det var egentlig den endcap, jeg koblede den anden til før. Så jeg kan prøve nu at sige apply template. Eventuelt tage alle de her væk her på én gang. Den læser, og så sætter den kun templaten i igen, der hvor det matcher med de regler, vi satte op lige før. Så nu får vi rettet ind, og som vi kan se, så de sko, der stod der før, de er også blevet rettet ind efter, hvordan vi skal have til at sidde nu. Og vi har også fået placeret de her, hvad hedder det, de her wirebokse, som vi gerne vil. Og wireboxen er en lille smule for skudte, kan vi se. Og det er simpelthen fordi, at vi har left og right 200 i den ene og 300 i den anden. Det kunne være 250, det kunne også være 200 i begge to. Det kommer an på, lad os lave den om til 250. Det kommer lidt an på, hvordan man laver sin standard, og hvordan man kører ud i produktionen. Det her med, om man gerne have, at vi er en lille smule for skudte, så at de ikke overlapper hinanden, og der er lidt regler og sådan nogle ting om det her. Men nu lader jeg den om til 250 eksempelvis, og vi kan lige prøve at zoome lidt ind på nogle af dem her. Nu tager jeg det bare alle sammen på én gang igen. Og det den så gør, det er, at så fjerner de gamle, rykker de nye. Man kan sige, jamen jeg har stadig ikke min strider på. Hvorfor har jeg så ikke det? Jamen det er simpelthen så simpelt, fordi jeg ikke har sat de endcaps på, som jeg skal bruge nu. Så lad os sige, at jeg senere skal ind og have nogle dækelementer, der ligger over de her fire elementer, fordi der kommer en rum her med nogle skillevæg senere. Så går jeg ind, så tager jeg mine fire væg her, og så vælger jeg, at de skal have en top med den her ledge 201, som jeg satte strideren til før. Sådan. Og så kan vi se her nu, fordi jeg viser den i solid, at vi har fået selve den her ind også. Det, som jeg selvfølgelig gerne vil nu, det er at
så kører jeg jo bare min template igen. Jeg kunne have valgt at gøre det hele fra starten af, ligesom jeg gjorde med template. Jeg satte hele templateen op til at starte med. Men jeg tænkte, når jeg satte hele templateen op til at starte med, så kunne vi tage de her set endcaps på lidt i trin, så vi kan se forskellen på, hvad er der på væggen, og hvad er der ikke på væggen. Nu kan vi se, nu får vi stritter ind af 400 i de her også, og det er jo effekt til noget dækelementer, der ligger af eventuelt på den ene side eller på den anden side. Det kan være, der kan jo selvfølgelig være mange grunde til, at man har stritter i derinde, og de kan sagtens gå ind på begge sider også. Der kommer ikke noget på de andre, og sætter jeg selvfølgelig og siger bare template og kører dem på de andre, jamen, så kommer stritterne heller ikke noget. Grunden til, at jeg lavede et lille hul her, det var fordi, at jeg tænkte, at vi har en halv time. Så det er jo rigelig tid til at lave de her ting i. Så hvis jeg tager min lille væg her nu, og så siger jeg, at min højre side vil jeg faktisk gerne have den her indkab her. Og mit andet element vil jeg gerne have den i venstre side også. Så tager vi det bare helt på hele manuelt, eller hvad kan man sige. Og så vil jeg faktisk have en virkeind over dem. Så jeg kører den her virkekommando, vælger de to vægge, og den skal have sin højde på 500, den her. Og så skal jeg have 20 mm fra start og fra slut. Og den skal overlappe med 300 begge sider. Det lyder også fint. Det er måske lige i overkanten sådan en lille en her, men så ved jeg, at det holder. Så vælger jeg nu venstre side, højre side, de her endcaps, som jeg havde på før. Jeg kan også godt sætte den på toppen, hvis jeg skulle have stritter i den, og det kan vi gøre for sjov. Prøv lige at se, om det kører, som det skal. Det, der sker, hvis jeg kører min Custom Material Template på den her nu, det er, at den læser efter de her endcaps selvfølgelig. Så på det nederste stykke af min væg her, og det nederste stykke af min væg her, vil jeg ikke have det med. Og det kan vi gå ind og slå fra os. Vi kan gøre det når som helst, vi vil, selvfølgelig. Så jeg kan eventuelt tage den her og sige, at min right edge, den skal ikke have nogen indkab, så kan vi den klar til en portåbning i stedet for, eventuelt. Det var min venstre side, jeg skulle have fat i, det var ikke min højre side. Sådan der. Så er det lidt mere rigtigt. Så gør vi ligesom den klar på en port der. Og vi tager den anden, og så siger vi, at den her, det var den højre side. Sådan der. Nu gør jeg ligesom det hele klar til at starte med, eller hvad kan man sige. Og den casting material template, jeg så har lavet til de andre her med bjælkesko og det ene og den, jamen den kan jeg egentlig godt genbruge på den, jeg har her. Selvom at jeg ved, jamen jeg skal ikke have bjælkeskoene i, og de kommer i altid i bunden, så kan jeg bare fjerne dem bagefter. Lad os sige, at vi tager den her på. Og det kunne man jo lave på alle sammen på en gang. Vi kan se, at vi får vores wirebox i her stadigvæk. Og den ene ligger lige en lille wirebox for meget i, på grund af størrelsen, der den ved, at den skal sætte den her i et eller andet antal. Men det ved jeg, da jeg satte den ind, at den her havde jeg ikke lavet til lige præcis den her model her. Men i stedet for at gå ind og lave en helt ny en, så brugte jeg bare den gamle, fordi så ved jeg, at jamen, jeg fjerner bare lige de to sko. Og den ene wirebox herovre eventuelt. Sådan der. Som I kan se, så fik den her også stritter. Ligesom de andre. Og jamen, meget mere er der jo egentlig ikke i det. Nu har vi de hjørner, vi kan få. Altså der kan være en lille smule snak om, jamen laver jeg så et skråt hjørne? Hvad skal jeg så have i? Jamen så kan man sige, så gør vi bare fuldstændig det samme. Så skal vi bare have en, så laver vi bare en endcap med et skråt hjørne i stedet for. Og det kan vi selvfølgelig gemme til en anden gang.
i skrå hjørner, som sagt, bare vi egentlig bare lave med en lille, polyline, så vi får det med. Men som sagt, jeg tænker, vi gemmer det til en anden gang, så vi ikke tager alt for meget med nu her. Nu har jeg jo lovet, at det tager en halv time, og så har vi eventuelt 10 minutter til sidst, hvis der skulle være nogle ekstra spørgsmål. Men nu vil jeg egentlig gerne ind og se, er det overhovedet rigtigt, det jeg har lavet. Så lad os lige tage den der, og en af de andre også. Den her, der kun har på siden. Måske også den, der har i begge sider. Og så laver vi en produktionstegning på det. Det vil så sige, at vi har den der. Og den må gerne lave med væg layouts. Og det vi så gør, det er, at så åbner vi den bare lige og kigger på de data, vi nu har lagt ind, om det ser nogenlunde ud. Selvfølgelig den, jeg har lavet det her i, ligesom sidste gang, det er vores almene standard. Og alt efter, hvordan I selv kører det hos jeres fabrikker, så kan den se ud tæt på, eller eventuelt langt fra, hvordan jeres de ser ud nu. Men jeg er som allerede de fleste af jer, ved jeg, der bruger det, så der ved I jo selvfølgelig, hvordan det kører. Med standard og så videre. Lad os tage de tre her og åbne dem. Den ene havde vi kun i siden, og her der kan vi se, at vi har alle vores målsætninger på. Det jeg gjorde i templaten, da jeg lavede det, var, at jeg sagde, at den skulle være 100 dyb, den her wirebox. Og på den her standard, jamen, der skriver den dybden med ind på den. Og så har vi placeringen af den her. Vi har selvfølgelig vores OPW'er og deres placering. Og så har vi de her standardløft og montage inserts. Og på en af de andre her, jamen det var den på hjørnet, vi havde i stedet for. Der har vi nogle wirebokse i stedet for, så lidt længere inde. Så man kan se på de her to her nu. I Danmark kører vi jo på de her side 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og den her, det er en enkelt standard, som vi sidder i lige nu. Men FF, det står for den side, vi ligesom har wireboxen i. Så det vil sige, RS, det er right side, T, det er top, og front og så videre. Der kan vi også se, jamen, hvilken plade skal den sidde i, udover at vi selvfølgelig også kan se det her op på vores, vores snit. Så alt er ligesom det bare er, når vi kører med de her templates. Vi prøver bare at gruppere det så meget som muligt. Vores lille bjælke her, så man kan se, så er de også en lille smule forskudte de her. Så hvis det var det, vi skulle, at de skulle være 5 cm forskudte hinanden, så kan vi jo se, at så passer den nogenlunde her. Det, som man også skal gøre, det er, at jamen, lad os sige, at vi har måske en lille smule, der ligger lidt, lad os sige, det skal monteres lidt specielt det her, så vi vil måske gerne have tre løfte i stedet for. Og i stedet for to løft, og vi vil måske ikke have stritterne i heller. Så jeg kan jo gå ind og sige på min template her, har jeg lavet en lille test på løftet her også. Og går jeg ind i min egen template igen, i stedet for at jeg vil have strider i her, jamen så vil jeg faktisk have mit lille det her løft, som vi lavede sidste gang i også. Den skal være her, den skal ikke sidde så dybt inden, den skal sidde lidt længere ude. Men jeg vil gerne have et løft i midten, eventuelt hvis jeg skal have krænget det her element ind under et eller andet eksisterende eventuelt, som allerede står på pladsen. Jamen så montagefolkene plejer at blive glade for os, hvis de lige får et ekstra løft, de kan sætte kranen på, så det bliver lidt lettere at montere den.
Så nu har jeg egentlig lavet den om til, at jamen, den skal sætte løft på den her handcap i stedet for. Og placeringen i toppen, der siger vi, at den skal sætte placeringen her med L divideret med A, længden divideret med A, når A er 2, det er bare midtpunktet af elementet. Og så vil vi bare få en her i midten. Det tænker jeg, at det prøver vi bare på den her. Jeg behøver ikke være ude i min plan for at ordne de her ting her. Jeg kan også sagtens gøre det inde i mit korrektionstegning. Så jeg kører bare apply template igen og siger, at nu skal den køre den her template på en gang til. Skal den gentegne elementet, opdatere målsætninger osv. osv. Det må den rigtig gerne. Så nu kan vi se, at nu har vi fået vores løft ind også. Og selvfølgelig som altid, går vi ind på vores plan, det er det her element, vi snakker om, opdaterer den. Jamen, så har vi ligesom de tre i stedet for, og så bliver vores montagefolk glade, hvis det er det, de skulle gøre. Hvis det er det, de har brug for. Det vi kom ind på her, det var lige en ny gennemgang af, hvordan de her templates de fungerer. Jeg mener ikke, det kræver længere tid, fordi vi har jo ikke flere. Vi har 4 sider i de her, og vi arbejder med 4 sider i dem. Er det i siden, er det i toppen, er det i bunden? Og det er ligegyldigt, om vores endcap, den er inde i elementet, har vi sådan en udhak ind i elementet, eller hvad har vi? Og det er også lige meget, hvor mange vi har. Den begrænsning, der sætter på de her templates, er dog, at placeringen i toppen på én template er ens. Så vi kan ikke både få den til at sætte stritter op per 400 i toppen, og et løft i midten på toppen på én gang. Så skal vi køre 2 forskellige templates ind. Og det kan vi egentlig sagtens også godt gøre. Så laver vi bare 2. Men vi kan sagtens sige, at den her, jamen hvis det er en detalje, der hedder 3002 i stedet for, så skal den bruge hårnål, eller bruge svejseplader, eller bruge hvad som helst det nu skulle være. Skal vi have en svejseplade i hver side i toppen, jamen så kan vi sige, at vi skal have en svejseplade per 200 inden for hver side eksempelvis, og så vælger vi bare vores svejseplade indstillingsdel. Skal vi have svejseplader i siden, hvis der er vist på eksempelbilledet her, det er fuldstændig samme princip i højre side, eller i bunden, skal vi have noget rørføring ind, skal vi have et eller andet. Så der er ligesom frit valg, frit slag på alle hylder, eller hvad kan man sige, for at tilpasse de her, ligesom man vil. Og det anmeldelses bedste anmeldelsesområde vil selvfølgelig være, at man har et større projekt. Enten har en standard, man kører, men ellers når man har det større projekt, nu har vi brugt her 10 minutter på at lave den her template her. Og de sidste kvarter, vi har brugt, det er egentlig på at arbejde på og kigge på vores tegninger og på at lave lidt om. Så har man det større projekt, hvor man ved, at man har de her ind, så er det 10 minutter, der er blevet rigtig, rigtig, rigtig godt ud. Og hvis man i dag har en standard, så man kan køre den ind som hele firmestandarden, jamen så er det 10 minutter, der er blevet endnu bedre ud. Men som sagt, så er det en lynhurtig gennemgang af de her. Og jeg havde lovet 2,5 time, så vi havde lidt til spørgsmål bagefter. Jeg startede 2 minutter før tid. Vi er på 15:28 nu, det vil sige, at vi er færdige 2 minutter før tid. Og så selvfølgelig kan vi lave et andet eksempel også, hvis I gerne vil se noget, en anden placering, eller hvordan man gør noget andet, har vi også, kan vi bruge lidt eller 10 minutter til det, og selvfølgelig har I ikke flere spørgsmål, og vil I egentlig gerne tilbage og fordøje lidt af informationen, I har fået, så er det det, vi gør. Jeg skriver lige ned i chatten her, om der er nogle spørgsmål. Og så håber jeg selvfølgelig også, at I har nydt det her korte vinterferie-webinar her, og I alle sammen har været med, og jeg håber, I kan bruge det til noget. Så har vi en her. Hvis vi skal lave en, vi har sådan en med nogle HTA-skinner for eksempel, og de skal sidde i side 1. Hvordan kan vi så indstille, at de skal sidde 200 mm fra toppen af?
Og det kan jeg gøre lige hurtigt med for eksempel, jeg viser det bare lige på de her bjælkesko her. Fordi går jeg ind i min template nu, så har jeg en fra bunden af, nu ser de så fra toppen, fra bunden fra toppen, ipsum-haps. Så kan vi se, at mit nulpunkt, det er den her lille L her. Og min bund har jeg egentlig her nu. Det jeg så bare gør, det er, at jeg siger bare 200x, så går den 200 opad nu. Havde den siddet i toppen i stedet for, så havde den gået 200 nedad. Vi kan prøve lige at sige OK til den, OK her. Og så siger vi bare, at jamen, den skal køre templaten på den her, så ser vi, at den ikke kører de 200 op. Sådan der. Så sidder de 200 op i stedet for nu. For lige at slutte den hele af, kan vi prøve lige at lave en produktionstegning på den her også. Så vi kan se, om det er rigtigt, at den rent faktisk er 200 op. Sådan der. Og 200, 200, OPW, den side, som jeg valgte derinde. Så det er egentlig så simpelt som bare lige at lave den bruge den her x-retning. Og selvfølgelig alt efter, om, hvordan den vender. Er det enten x eller y? Nu er det her bund. Og som sagt, da vi kiggede på vores wirebox, der havde vi x, y på den ene. Den anden, den sad ligesom i fronten på elementet, men på en side indkab, så der havde vi byttet om på x og y selvfølgelig. Men det er sådan noget, man kan prøve sig lidt frem med. Og det er ikke noget, som vil tage sindssygt lang tid at gøre. Det, som jeg også gerne vil, hvad skal man sige, reklamere en lille smule for måske, det er, at vi har jo lavet de her impact film her. Og tegnefilm her. Og hvorfor ikke, nu når vi har fået dem frem? Vores Facebook hjemmeside her, Struesoft Impact, kan I bare skrive, så bliver I taget herind. Der ligger en masse information, og nogle af jer ved jeg, der allerede der er medlem, men I andre kan jo se på det. Selvfølgelig er det Facebook, så det kommer an på, hvordan man bruger Facebook og de her ting her. Og der kommer lige et spørgsmål, den svarer jeg på lige om 2 sekunder. Men den kan man gå ind og melde sig på den her selvfølgelig, og så ligger der en introduktionstegnefilm på Impact på dansk, der ligger også en på engelsk, hvis man skulle have lyst til det. Men vi kan se, at der er kommet et lille spørgsmål omkring modellerne, og hvor store de bliver, sådan nogle ting her. Og du har fuldstændig ret, Bjarke. De bliver kæmpe store, de bliver kæmpe tunge, men det, som vi ligesom holder os fra med det her, det er, at det vi skal tage hensyn til, det er, at lige nu, det her, det er en database. Det vil sige, at AutoCAD forstår faktisk ikke, hvad det er, vi ser på. Den kan bare se, at det er en blok. Og vi genererer egentlig en blok frem og tilbage. Så hvis jeg nu slår min præsentation fra her, eller jeg slår den over, til at den bliver wireframe i stedet for. Så læser den ind i databasen, at nu er der faktisk slet ikke alle de detaljer. Vi kan ikke se skørterne, vi kan ikke se alle de her ting her. Og så bliver den simpelthen super let kørende. Selvfølgelig laver man ikke, det her er en plantegning, så selvfølgelig laver man ikke 10 etager oven på hinanden her i. Det styrer vi inde i vores floor plans. Så det her, det er min første sal. Og der laver jeg selvfølgelig en anden sal, hvis det er. Så vi ligesom holder det mindre. Det jeg tænker på, det jeg tror, Bjarke han tænker på, det er, hvis vi har en hel bygningsmodel, én tegning. Og her der deler vi dem selvfølgelig op på nogle flere tegninger, og der allerede bruger det, ved jo, at så åbner vi den op inde i vores model viewer, som er vores planlægningsværktøj. Og der har vi webinaret fra sidste gang, det der jeg gemte den her inde på. Der kan vi se, det er de her elementer, jeg har gemt i vores database. Og model viewerne er jo som sagt en forsimplet model,
så den er ekstremt hurtig at køre rundt i, og det er jo den, vi bruger til det her planlægning her. Så det er ligesom det, vi gør for, at de ikke skal blive for tunge i de modeller. Yes. Prøv lige at pakke den her igen. Selvfølgelig kan man også se herinde igen alle vores sædvanlige information omkring omkring vores elementer og de ting, vi skal bruge. Og igen her, jamen vores mængde stykkelister kommer også til de fine lille løft, vi lavede sidst. Det her løft 5 ton. Vores wirebox. Der er kommet en del wirebox i den her, så den er lige på kanten til at fylde lidt for meget for Baiko. Og et par løft, et par halvfen løft, og selvfølgelig to af de her bjælkesko her også. Og som det altid plejer at være, jamen, så bliver det stiplet det der væk fra os, eller det der sidder inde i elementet, og det bliver fuldt optrukket det der sidder ud af imod os, hvis vi ikke kan sige det på den måde. Godt. Jeg ved ikke, om der er flere spørgsmål. Jeg skriver det altid lige i chatten for lige at få I med her også. Kan vi eventuelt lige tage og gennem de her elementer. For at få lidt mere. Og det er jo kun en halv bygning, jeg har lavet her. Så har vi da. Det er som eksempel. Men den er jo levende, den her. Så bare jeg trykker refresh, og så kører det på. Og jeg ved ikke, om I alle sammen har bit mærke i det endnu. Hvis I ikke har, så er der jo kommet endcaps nu på vores modelviewer her, så vi egentlig kan se forholdsvis detaljeret. Groft set er det egentlig kun indstillingsdele, som ikke kommer på den nu, rent visuelt. Yes. Men hvis der ikke er flere spørgsmål, jamen, så vil jeg takke for et rigtig fint webinar. Og vi har haft rigtig fin deltagelse på i dag også, så det virker jo til, at det er en trend, vi skal fortsætte det her. Hvis der er nogen af jer, som har nogle ønsker, specifikke ønsker til webinars i noget andet, så skal I være meget velkommen til at e-mail mig, og ellers så ved I som altid, så er I velkommen til at ringe eller e-mail, hvis det skulle være noget som helst. Så kan vi planlægge ud fra det. Men som sagt, så vil jeg sige tak for et godt webinar. Og Så går vi på eftermiddag ud og får en kop kaffe, arbejde de sidste halve time. Dagen her, det skal vi se her. Jakke, han skriver, det kunne være spændende at se, hvordan det kører som andre B-platformer. Vi kan eventuelt lave et lille webinar i IFC. Det kan jeg snakke med Jakke om. Hvis han gerne vil se det, så kan det være en idé til en af vores sommerwebinars. Eller vores sidste forårswebinar. Men tusind tak for deltagelsen. Jeg lukker webinaret ned nu. Og kan I have en fortsat god eftermiddag alle sammen. Hej hej.